dag, da jobbet røg, der var jeg ikke sen. Der sprang jeg ud på cykel på de kortede ben og søgte tusind steder, men uden resultat. Til sidst på formidlingen med dette notat: dårlige tider, der er ikke noget at lave, så får ikke alle skal sidde og gave, må vi sige derop, men på pæn manér. Vi var trods alt glade for at have dig her. Og manden på formidlingen var søvnig og grå. Han havde vat i knæene, kunne dårligt gå. Da han kom til skranken for at høre min klage, tog han så til hovedet, jeg hørte hvad han sagde: helt ærligt, hvis du tror at du kan blive til noget, så er det helt sikkert noget du har misforstået. Der er 7000 andre med samme problem. I giver mig busser under øjnene og nyere sten. Okay, prøv igen på fredag, måske har jeg tid, efter jeg har talt med en arbejdsløb gravid. Men hvis ikke du kommer til, så hold dig kreativ. Bliv ikke desperat, lad være at tage dit liv. Men jeg er egentlig ikke bekymret, jeg vil bare have fred til at gøre hvad jeg lyster, ikke jæsted. Jeg finder nok et job, som jeg synes om, men indtil da må min pung være tom. Og i øvrigt, hvad er penge, når man ikke har tid til at sysle med sin hobby og lidt tidsfordriv? Jeg vil hellere gå på stranden og få lidt kulør, end at stå på en fabrik, mens jeg langsomt dør. Mens jeg langsomt dør. Mens jeg langsomt dør. Mens jeg langsomt dør. Mens jeg langsomt dør.